Hvem har brug for næse og mund, når man har Assevik gummistøvle til størrelse 44? Ej, nu bliver jeg på den. Nej, jeg har kastet op på den. Hun skal smile. Hun skal smile. Hun skal smile. Oh my god! Ej, hvor lugter brudt herinde. Og så jeg bare sådan en nøje kvindekrop med bare bryster ud over det hele. Hej Maria! Smil til kameraet! Hvad får jeg, hvis jeg kan få erektion og så ligesom skubbe mit lem gennem det her stykke A2-papir? Det er så min første dag som usund. Det er løgn, fordi jeg startede faktisk i går. Oh my god. I just saw a ginger! That's so magnifique. I think you guys trying to do So sweet to God, do oh well much to my Thursday you. Johnny løber. Johnny på skulder. Johnny. Jeg laver så sjældent fotobud-videoer. Jeg burde virkelig lære noget mere. Good luck, kalder de mig. For nede, hvis du forstår. Hvem slukkede lyset? Altså, jeg spørger bare. Alle mange timer tilbage. Hey, tillykke med årsdagen, Rikke. Nå ja, tillykke med årsdagen. Sig hvad, Maria, sig hej. Hey. Er det Toblerone, det der? LOL! Så var Maria. Så jeg godt ud for den her vinkel. Nej, hvor ser det ulækkert ud. Det virker. Jeg er simpelthen for sulten, Signe. Jeg er bare dødfrost på. Hvad sker der for verden? Hvad sker der? Hvad sker der for det hele? Hvad sker der? Det er altså ikke sjovt. Det skal være bedre. LOL, et taberhop. Jeg har virkelig lyst til mig selv. Tror du, for bøvser du? Okay, Maria, skal vi lave den film? Ja. Skal vi lave den sammen? Nej. Sig hej. Gør det. Det er en interplet. Uden musik. Jeg laver te for taber. Jeg laver et stjernetegn. Ja. Fuck, det ser godt ud. Hun tabte da ikke sit ski. Hendes ski ryger da ikke ned ad bakken. Hendes ski ryger da ikke 200 meter ned ad bakken. LOL. Ja, jeg har det fucking på film. Kæmpe fail. Det var det, vi havde for denne gang. Vi håber, I har nydt det. Det kan ikke.